Vent, lad mig klikke væk. Vi lærer dig lige, hvordan man genoplever en person. Så kan du klikke videre væk bedre bagefter. Okay. Det første, man skal gøre, når man skal genopleve en person, det er at tjekke, om de er live. Så det gør man ved at ryste dem og råbe af dem. Få det! Få det! Er du død? Nej, okay. Jo. Super, så få det, han er død, kan man høre. Det næste, man skal gøre, det er at tjekke, om de har åndedræt. Så skal man lige åbne for deres halsvej, og så kan man så høre, om de trækker vejret. Få det trækker så ikke vejret. Okay, nu har du fundet ud af, at han er død. Så skal du ringe 112. Hvis du ikke har nogen med dig, så bliver du nødt til selv at gøre det, og så lige efterlade ham lidt. Men ellers så sæt nogen, der er med dig til at ringe 112. Og når de ringer 112, skal du sige, hvad de hedder, hvor de er, hvad der er sket, og hvor mange ambulancer, eller hvor mange, der er kommet til skade. Okay, nu hvor du har ringet til 112, så skal du til at placere de her dioder på ham. Så det første, man gør, det er, at man lige placerer den her. Og så placerer man den her, og så placerer man den her. Og så tager man lige den her af. Så den sidder fast. Og den her nedad. Og den sidder fast. Og så analyserer maskinen, og så vurderer den, om den skal give stød. I det her tilfælde, så skal den så give stød. Så skal man lige træde væk. Også mens den analyserer, skal man træde væk. Og så når den giver stød, skal man selvfølgelig hellere gå op ved ham, så man ikke får stød. Ikke? Ja. Okay, nu skal du give hjertemassage indtil at ambulancen kommer. Og det er 30 slag med brystet. Og 2 puls.